Hej Brian. Hej Lasse. Så er det torsdag eftermiddag. Hvad står du og laver? Jamen, jeg står faktisk lige og ved at planlægge et par dages scanning over i Odense her mellem jul og nytår. Nå, hvad skal der ske i Odense? Jamen, vi indgik jo en rammeaftale med Odense Kommune i går, og de har været hurtige og er allerede fremsendt sådan en liste med 14 børnehus, vi skal overtage her den 29. og 30. december. Det lyder da perfekt. Ja. Prøv lige at sætte ganske kort et par ord på sådan en rammeaftale. Hvad er det? Jamen, en rammeaftale er jo en aftale, hvor vi giver sådan en trappevis rabat ud fra mængden af kvadratmeter, man får scannet. Kort fortalt, jo mere man får scannet, jo højere bliver rabatten. Det lyder som en god aftale. Altså jeg vil sige, vi har jo egentlig også flere kommuner på vej ind. Det har vi. Og også allerede nogen, der også er på rammeaftaler. Det har vi også, ja. Det lyder godt. Det er dejligt. Brian, du må videre med planlægningen. Det var det. Vi ses, Lasse. Det gør vi. Hej. Hej.